Vi introducerer Cloudwriter, stedet hvor du nemt og hurtigt kan bestille artikler. Det kunne være en pressemeddelelse, en SEO-artikel eller en produktbeskrivelse. Her er Peter. Han har travlt med at drive virksomhed og har ofte brug for at opdatere sin hjemmeside med nyt indhold. Det eneste problem er, at han ikke altid har tiden til at skrive alt det indhold selv. Her er Martin. Han er studerende. Pernille er hjemmegående, og Frank er konsulent. De kender ikke hinanden, men de holder alle af at skrive, og de har derfor tilmeldt sig som skribenter hos Cloudwriter. Peter får en god idé. Han tilmelder sig hos Cloudwriter, hvor han kan bestille artikler nemt og hurtigt. Nu kan alle freelance-skribenter se bestillingerne og gå i gang med at skrive. Artiklerne er nu klar, og Peter modtager en mail. Han er tilfreds med arbejdet og godkender artiklerne. Cloudwriter hæver beløbet fra Peters konto og betaler skribenterne for deres arbejde. Peter er rigtig glad. Han har sparet mange timers arbejde, og skribenterne er tilfredse og har tjent nogle ekstra penge. Cloudwriter tilbyder hurtig levering, unikke artikler og tilfredshedsgaranti. Bestil dine artikler på cloudwriter.dk.